Klinsmann ind igen og lige markerer. I juni 1992, EM-finalen 1-0 til Danmark. Der er spillet godt 19 minutter af anden halvleg. Så han kan ikke se noget, hvis han sidder ned. Det er hans egne ord. Der kan han heller ikke mærke om sig. Fra nu af, så ved man aldrig, hvad der kan ske i et EM. Men det har virkelig givet dem problemer. Og den er hjemme, Flemming. Jeg tror det. Det kan ikke klippe nu. Er du pessimist? Jamen, jeg er ved at gøre noget inde i bukserne i øjeblikket.